Total rockstjerne. Okay. Rimelig i orden stil. Hvad hedder det? Kører den, eller hvad? Kører den? Den går ud til dig, Stefan. Ja. Prøv at se, den går ud. Den her, den går ud til dig, Stefan. Præcis. Nu må jeg hovedet til dem af. For helvede. Hvad er det, vi skal spørge om? Hvad fanden var det nu? Det med glemt. Jeg havde det lige før. De er sådan her. Der er lige en lille snack. Hvad er det for nogen? Det er de der gode nogle, de der små. Er det rigtig små? Er det spidsat? Kan I prøve at filme det? Der er lidt jord på. Sådan der. Kom bare lige for at peppe indslaget lidt op. Jeg er lige ved at give kameraet et test. Prøv at se kameraet, han er mega bange. Helvede, undskyld. Er du okay? For helvede, man kom til at ramme kameraet rigtigt. Kom, vi finder nogle mennesker. Helvede, mand. Det er et virkelig dårligt sted, vi har fundet her. Kan lige spørge ham ved cyklen der. Prøv at spørge ham der på cyklen, så prøv at se. Undskyld, må vi have lov til at... Kommer ind fra fjernsynet i dag. Hvad var det nu? Jo, vil du helst begrave støv eller levende? Jeg vil meget gerne være død, inden jeg bliver begravet. Okay. Men hvad her? Ellers noget. Hvordan går det ellers? Det går stille og roligt. Vi laver tv lige nu. Ja, det er godt nok. Men det går stille og roligt. Hovedet op og benene ned. Okay. Det er fedt. Jamen, tak Fortsat god dag. Ja, Ha' en fortsat god dag. Prøv at spørge mig, om jeg helst vil begraves. Nej, prøv at spørge mig. Vil du helst brændes eller begraves levende? Prøv at spørge mig, om jeg helst vil være baby eller voksen. Prøv lige at se nogle kæmpe fødder, jeg har fået. Prøv lige at se. Kæmpe store skumgummifødder. For fanden, man kører over min fod. Kører over min fod. Vi kører over foden. Kører over min fod. Du er bare blevet mega lille, Stig. Hvad er du? For var det mærkeligt, noget. Har du skidt, eller hvad? For et lille skidt. Prøv lige at kæmpe stor guitar under fødderne. Hey, Palle. Vi kommer ind fra fjernsynet af. På en guitar under fødderne. Så skulle jeg lige spørge om, vil du helst brændes eller begraves levende? Jeg vil gerne begraves Det er levende. mega godt. Hvad? Har du spurgt om det med levende eller død og begravet? Vil du helst begraves død eller levende? Jeg vil gerne begraves levende. Okay, tak for det. Det smager dejligt, kameraet. Jeg elsker kameraet, Stig. Det smager ligesom McDonald's burger. Og vi er nødt til at finde nogle flere, det var for griner, når vi bare interviewer folk. Prøv lige at se. Prøv lige at se det der emne der. Det er det største emne, jeg nogensinde har set. Kom nu bare, Palle. Vil du ikke med? Vi går på McDonald's derovre. Jeg skal prøve rutsjebanen.